Vi skal i dag høre om Roskilde Kommunes Center for Alkohol- og Stofmisbrug, Call Center. Og derfor har jeg inviteret lederen af centret, Bjarne Ruberg Larsen, her for, at vi skal høre om de tilbud, I har. Fordi undersøgelse viser, at ca. 160.000 har behov for behandling af alkoholafhængig, og ca. 860.000 danskere har et alkoholforbrug i højrisikogruppen. Og dertil kommer jo så stofmisbrug i al almindelighed. Så vi må jo sige, at disse tal taler deres tydelige sprog, at der virkelig er noget at tage fat på. Så derfor er jeg rigtig glad for, at du vil komme, og jeg vil gerne byde velkommen til Bjarne Ruberg Larsen. Og det er jo helt oplagt at starte med at spørge, hvad er Centret for Alkohol- og Stofbehandling, Kåre? Altså, det hedder bare Center for Stof- og Alkoholbehandling, og det er i Roskilde. Ja. Altså, Kåre Center kommer lidt tilbage på senere, ja. Som jo bare en del af flere aktiviteter. Centret blev skabt i 2010 på baggrund af en politisk beslutning om at samle fire mindre institutioner fra kommunalreformens tid, for dengang opgaven lå i Roskilde Amt, til ét center, og samtidig skabe én adgang for borgerne i Roskilde Kommune til at komme i behandling for henholdsvis alkohol eller stof eller kombinationer af det. Så det var den grundlæggende afsæt, det var i oktober 2010. Og ved den lejlighed flyttede vi ned i nye lokaler i Ringstedgade nummer 16 og i nummer 22, og en pavillon, der ligger bag ved nummer 16. Hvad var det for fire institutioner, der så gik sammen? Det var henholdsvis en institution, der hed populært kaldet DAT, det ambulante team. Det var psykologbehandling for alkoholmisbrugere. Det var den ene del. Så var det medicinsk misbrugsbehandling, som er medicinsk behandling, som primært er substitutionsbehandling af stofmisbrugere, som har relativt tunge stofproblematikker. Og så var det dagbehandlingscenteret, som var regionalt drevet på det tidspunkt inden overtagelsen, som er stoffri behandling af stofmisbrugere. Stoffri behandling betyder, at målsætningen er, at man bliver stoffri efter en behandling. Og så var det RAPS, Roskilde Kommunes Ambulante Stofmisbrugscenter, som også på det tidspunkt var myndigheden på området. De fire små enheder var skabt tilbage i Roskilde Amts tid, og ved kommunalreformen og kommunen overtager det, ønsker man så den her fokus på området og gøre det lettere at komme i kontakt for borgeren, så der ikke er fire institutioner, man skal finde ud af, hvor man skal gå ind til. Kommunen har så også arvet nogle opgaver frem til tid, eller på den måde, at man har indgået nogle samarbejdsaftaler med andre kommuner. Så omkring medicinsk behandling, der driver centret så behandling for hele det gamle Roskilde Amt. Kun den medicinske behandling. Den sociale behandling, den psykologiske behandling, ligger ud i de enkelte kommuner. Og så er der en særlig aftale med Lejre Kommune, hvor vi også varetager hele deres stofmisbrugsbehandling her i Roskilde. Så der er omkring 450-500 borgere i behandling konstant i centret. Det har jo så også, som du faktisk selv er lidt inde på, gjort det lettere, fordi man har samlet det, så I på den måde kan samarbejde. Ja, altså udover at vi skal skabe en synergi på faglighed og på driften naturligvis også, så skulle det også være nemmere for borgeren at komme i behandling. Uanset, altså, de skal ikke selv vurdere, hvilken institution skal jeg gå til. Og det er selvfølgelig altid en vanskelig sag, også i det hele taget at tage beslutningen om at gå i behandling. Men det, vi har lavet som forsøg igennem 2011, det er, at vi har etableret et callcenter, der er eksklusivt beregnet til borgere, der kan ringe selv på et nummer, der er åbent 4 gange om ugen. Og der får man ikke en sagsbehandler i røret, man får en behandler. Altså en behandler, der sidder og behandler folk for deres misbrugsproblemer. Når man det per telefon også? Det gør vi i den første samtale, det er i telefonen. Der er man sådan lidt uforpligtet, og man kan også være anonym, og man kan ringe der og sige, men er det noget for mig, eller jeg har et problem, eller kan jeg få hjælp til, og hvordan kan jeg få hjælp til det? Lige præcis for Roskilde Kommune, der kan pårørende også ringe på det nummer. Det grænder sådan set også, men i Roskilde Kommune kan alle pårørende komme i gratis tilbud hos os. Og det er uanset om deres pårørende er i behandling hos os. Det er så altså særskilt tilbud til pårørende i Roskilde Kommune. Ja, for det var nemlig også en af de ting, vi har spurgt dig om. Fordi hvis man har et alkoholproblem, så er det jo ikke alene personen selv, men det berører jo både familie det gør det jo. Og børnene. Det gør det jo.
Og det gælder jo naturligvis også et stofproblem. Der er det jo typisk forældre til børn, der har stofproblemer, der bruger de tilbud. Og der møder de andre forældre i samme situation, og det foregår i gruppe med trænede psykologer og behandlere. Hvem, altså med den her indsats, hvem samarbejder I ellers? Men nu siger du, I har det der, hvor folk kan ringe, men hvordan kan man ellers komme i kontakt med jer? Sagsbehandlerne og andre samarbejdspartnere, de skal helst ikke ringe på den telefontid. Den er eksklusiv til borgeres direkte indvendelse. De kan ringe til en anden medarbejder, en socialrådgiver hos os, som modtager opkald fra hvem som helst, der kan være samarbejdspartner, og det er rigtig mange for vores vedkommende. Stofmisbrug og alkoholmisbrug fungerer jo og florerer jo alle steder, men typisk vil det jo være kommunens egne enheder, altså voksenservice, jobcentre. Det kan være rigtig mange i kommunen. Det kan være kriminalforsorgen, det kan være statsamtet, og det kan være et rigtig bredt udvalg af samarbejdspartnere, vi samarbejder med dagligt. De kan ringe der og for at få etableret et samarbejde omkring en borger, eller at få etableret en egentlig behandlingsplan. Det, der er lidt atypisk for centret, det er, at vi også samtidig har vores egen myndighed, det vil sige, at vi har myndighed til at træffe afgørelser om at iværksætte behandlingen, så vi kan gøre det meget hurtigt, for borgeren henvender sig. Vi har 14-dages behandlingsgaranti, det er efter loven, det vil sige, fra man ringer, til man får tilbud om den første fysiske samtale, går der maksimalt 14 dage. Det er skabt igennem det callcenter, som du lige kort indledningsvis nævnte, ved at man taler med en behandler, og allerede på forhånd er der fastlagt en masse aftaler, som så den her medarbejder i callcenter kan lægge ind inden for 14 dages rammen. Er det nogle aftaler, man har med den pågældende, eller er det bare i centret, man har de aftaler om, at hvordan man... Nu er der en person, der ringer op og vil gerne have hjælp. Hvordan er så? Ja, vi har simpelthen lavet det, at vi har booket nogle aftaler i forvejen, uden at vi ved, hvem der ringer. Sådan, så vi ikke først skal snakke med en og finde ud af, hvornår der er tid, og hvem vil snakke med vedkommende. Så har vi simpelthen booket nogle aftaler med nogle behandlere, der laver forundersøgelsen. De ligger allerede i forvejen, så tiderne er lagt, inden der er nogen, der overhovedet ringer. Så har vi sådan en erfaring på, hvor mange ringer cirka, og så prøver vi at få erfaring på, hvor mange aftaler skal vi så lave på forhånd, så det passer sammen. Ja. Så er der jo enkelte spidsbelastninger, så må vi så lave nogle ekstra samtaler. Ja. Men i det store hele, så har vi ved at finde et niveau, hvor vi kan håndtere det inden 14 dage. Når den pågældende så har ringet og kommer til samtale og behandling, hvordan er de så motiveret? Hvordan er jeres procedure for ligesom at virkelig at hjælpe dem? Jamen, der er lige så mange historier og motivation, som der er på ord, der kommer. Nogle synes, at nu er det for kompliceret i mit liv at drikke for meget eller tage stoffer. Nogle synes, ægtefællen kan synes, at nu er det for meget, og hvis ikke du gør noget, så går jeg med børnene. Arbejdsgiveren kan presse på, jobcenteret kan presse på, fordi den ene plan efter den anden falder til jorden på grund af sit misbrug. Så det er ikke udelukkende, at man kun har tænkt det selv. Det er typisk også med et vist ydre pres. Fordi der ligger også en benægtelse i misbruget, specielt i alkoholmisbruget. Og der er det nogle gange vigtigt, at der er nogen, der peger på det for en og hjælper en videre og siger, at du må gøre noget nu. Så det er flere faktorer. Der er ikke én forklaring på, hvad det er, der gør det. Men på stofområdet, specielt de unge, og dem har vi rigtig mange af, de typisk unge, og det vil sige først 20'erne. Hvad sagde du? Først i 20'erne. Ja. Der er det i højere grad den selv, der tager beslutningen. Måske lidt hjulpet af nogle venner, der synes, nu går det for vildt for sig i weekenderne. Ja. Men det er i høj grad det nogen selv. Der henvender sig. Ja, også fordi nu er de i gang med den tredje plan for deres liv og deres uddannelse, og de når ikke ret langt. Det er svært at følge med i skolen, de andre er dygtigere. Og så kan de jo godt se, at det går galt. Og på stofmisbrugsområdet er der jo også en vis finansiering af stofmisbruget, der jo også belaster og som også har konsekvenser. Ja. Hvorfor tror du, at der er så mange unge, der tager stoffer? Det vil jeg meget nødigt gå ind på en ensidig forklaring på. Om der er mange, eller om der er flere, det er jo også omdiskutabelt, eller diskuteres til stadighed. Ja. Man kan jo sige, at adgangen til stofferne, hvis den er let, så vil der også formentlig være flere, der tager det.
Og hvis det er en del af den kultur, ungdomskultur, man er i, at feste med stoffer, så vil der også være flere, der tager det. Så det er både adgang til stofferne og den kulturbestemte. Det er også, stofferne tilbyder også en nem måde at slippe for noget, der gør ondt, der er besværligt i livet, svære beslutninger, følelsesmæssige konflikter, og de kan stamme tilbage fra tiden, eller opvækstbetingelser, de kan også være i overgangen fra barn til voksen, det er svært, og der kan has for eksempel tilbyde en lindring her nu. Det er nemmere at få ro på tankerne, det er nemmere at få ro om aftenen, når man har været ude i livet hele dagen, og synes, det har været svært. Der har stofferne jo et godt tilbud på den korte bane. Ja. Det er lidt anderledes med alkohol, fordi det er ikke, de er ikke så unge. De er typisk ældre. Alkoholmisbrug udvikler sig ikke så hurtigt. Og det er typisk dem, der kommer i behandling, har arbejdet i forvejen, eller har haft, eller har haft fået lavet sig en uddannelse, eller stiftet familie. Så det er lidt en anden gruppe, som de er et andet sted i deres liv. Afhængigheden og konsekvenserne er jo selvfølgelig det samme. Men man kan sige, at de har prøvet det normale liv. Mange af dem, der starter med stof, som kommer til os, siger, at de starter som 13-årige, 14-årige, 12-årige. Enkelte tilfælde meget, meget tidligere. Og hvis man tager stoffer i puberteten, i den overgang fra at være barn til voksen, så er der altså ting, man ikke lærer. Konflikter er en del af det, at fungere. Og hvis man får lagt låg på det med stoffer, så vil de konflikter til stadighed blive et problem i sit begyndende voksne liv i 20'erne. Der stilles nye krav. Der er det, at man skal sætte ind med hjælp. Ja, lige præcis. Ja. Nu nævnte du alkohol til, nej, hvad hedder det, afhængighed. Ja. Hvad er det? Hvad det er? Ja. Danskerne drikker generelt mere. Ja, altså det er jo en del af vores kultur at drikke. Og for mange er det at drikke vin jo et nydelsesmiddel. Og det bliver aldrig mere end det. Der er også rigtig mange, der som unge drikker alt for meget, efter i hvert fald sundhedslovens forskrifter, men som holder op af sig selv. Og det er vigtigt at huske, at det gør rigtig mange af dem, der drikker rigtig meget i weekenden og i festerne. Så begynder de at få job, uddannelse og nogle andre prioriteringer, og så falder alkoholforbruget. Men ikke for alle. Og der er det igen, at det skelner lidt, fordi dem, der kommer og søger behandling, er typisk ældre. Det er ikke nødvendigvis dem, der festede meget og som ikke stoppede igen. Det kan være en snigende udvikling af, når man kommer træt fra arbejde, så skal man lige have et glas vin, to glas vin og tre glas vin. Og der ligger der selvfølgelig en gråzone mellem det, man kan sige, et overforbrug af alkohol og så en afhængighed. Og den kommer nogle gange bag på nogen, at de opdager, at de er faktisk afhængige. Hvordan kan et behandlingsforløb være, hvis man ønsker at prøve at, skal vi sige, at nedtrappe? Jeg siger ikke, at man skal være totalt clean, men at man skal prøve at få det reduceret. Altså de fleste, hvis de synes, de har fået et problem med det her, og de selv delvist har erkendt det, det er jo, at de prøver at lade være selv. Og der opdager de så, at der er nok mere på spil, end bare det at lade være at drikke. Eller sige, nu drikker jeg ikke de næste 2 måneder. Alene det, hvis det fylder hver dag i hele hovedet, at man nu ikke skal drikke, så er det jo, fordi man har en afhængighed. Ja. Og der begynder det så småt at gå op. Men selvfølgelig træder der også en benægtelse ind, fordi det er ikke behageligt at slippe for noget, der nu har lindret noget andet. Ja. Og det gælder for så vidt også stof. Ja. Mange alkoholikerne, der har et alkoholproblem, jeg tror ikke så meget for at kalde dem alkoholikere, der ligger sådan en stigmatisering i det, men så er alkoholafhængig. Oplever det først, når der er nogle konsekvenser, der er lige så ubehagelige som det at drikke. Og det kan være arbejde, presser på, eller som jeg nævnte før, ægtefællen, børnene er på spil, terminen bliver ikke betalt, og man kan se, at det skrider for en det hele. Det kunne være en motivation for at stoppe. Der er også nogen, der ikke stopper der, og der er også dem, der drikker videre, og der er dem, der mister alt, og der er dem, som man jo typisk ser, som man kan genkende som nogen, der har et alkoholproblem, som man kan genkende, når man går rundt i bybilledet. Nogle af dem kommer også i behandling, og de har tabt det hele og har ikke så meget andet tab end helbredet, som jo så måske i mange tilfælde er det sidste. Ja. Nogle af dem oplever vi jo har en fin uddannelse, som har haft et liv, og som vi kan sidde og forundre sig lidt over, når de nu kommer ind ad døren hos os fra bænken,
faktisk har både høje uddannelser og haft velfungerende, tilsyneladende i hvert fald, familieliv med børn, som de har mistet kontakten til. Ja. De har mistet kontakt til familier og pårørende og arbejdsliv. Ja, det er jo frygteligt, når det når så langt ud. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig også lige at høre, nu taler vi om de unge og alkohol og stoffer. Jeg tænker på, hvordan prøver I at få budskabet ud, skal vi sige, som forebyggende? Hvordan har I mulighed for at komme der? Altså, som kommune har vi forebyggelsesprojekter. Det er ikke så meget det, vi går så meget i. Vi tager os primært af behandlingen. Ja. Men det er ikke, fordi kommunen ikke har forebyggelsesprojekter. Nej. Og for at nævne på ungeområdet, at der er både en misbrugskonsulent i familieafdelingen, og der er et ungeprojekt i Sundhedscenteret. Sundhedscenteret arbejder meget med forebyggelse, og det er ikke kun forebyggelse af alkohol, det er sådan generelt forebyggelse af sundhedsproblemer, derunder også alkohol. Så i Sundhedscenteret har man et unge team, der er på uddannelsesstederne, der laver forebyggelse og indledende behandling, og som den lettere behandling af hashmisbrug, typisk. Ja. Men det er på gymnasier og på de steder, altså ungdomsuddannelserne, og i samarbejde med dem. Ja, for det er jo ingen hemmelighed meget ofte ved fester, skoler og sådan noget, så er det jo faktisk et spørgsmål om, skal man forbyde alkohol eller ikke? Ja. Altså, men jeg tror ikke, det er så nemt, fordi alkohol og til fester har jo været en del af det danske samfund i mange, mange år. Det er ikke et nyt fænomen, det er jo et gammelt fænomen. Og da jeg var ung, blev der også drukket til fester, der blev også drukket alt for meget i forhold til, at det var sundt. Og jeg siger ikke, at det var godt at gøre dengang. Slet ikke, fordi nogle af dem er jo også dem, der har store problemer i dag. Det er ikke noget, der lige er opstået. Nej. Alkoholen har været en del af vores kultur i rigtig mange år, formentlig. Også i vikingetiden. Så det har været en del af fest og kultur. Og det er vigtigt at sige, at rigtig mange stopper det igen. Uden større problemer, uden større afhængigheder. Så fordi man drikker meget, bliver man ikke nødvendigvis afhængig. Man kan så sige, at det er jo det, der sniger sig i det. Fordi man kan jo se på mange, der har drukket meget, og som stopper, og som har fuldstændig styr på det, og som bruger det som nydelsesmiddel. Hvad er det, der gør, at jeg ikke kan gøre det? Og det kan godt gå ind og blive nogle selvbebrejdende overvejelser, om at jeg er svag, eller jeg er en særlig støbning, og derfor bliver jeg også lidt flov over, at jeg ikke kan styre mit alkohol, når jeg nu kan se, alle de andre kan. Og det kan jo også være medvirkende til ikke at søge en behandling. Men vi er altså indrettet forskelligt. Og hvorfor lige præcis nogen bliver afhængige i forhold til andre, det har vi jo ikke en entydig forklaring på. Der er nogle begyndende teorier, der er nogle hjerneforskning, der begynder at arbejde mere den vej, at vi er disponeret forskelligt, der kan være opvækstbetingelser, men vi har ikke et entydigt svar på det. Man kan bare sige, at gør man noget for meget, så er det en risiko. Det må man sige gælder også alkohol. Stofferne er mere kontante, vil jeg så sige. Nogle af stofferne. Ja. De afregner hurtigere med en afhængighed, i hvert fald når vi er på de hårde stoffer, men hashen er også en listig en, fordi den er i kroppen i rigtig lang tid, så mange af de unge opdager faktisk ikke, at de har en afhængighed, fordi de tænker, at jeg ryger kun i weekenden. Der ryger det godt til, men den er jo i kroppen i lang tid. Ja. Man kan faktisk sige, at heroinen er der ikke så længe. Nej. Men når I nu har folk i behandling, og netop også med stoffer, bruger I så ikke noget tid på at forklare dem, eller ligesom at prøve at fortælle dem om risikoen og betydningen af, at man kommer ud af det der? Fordi det altså når de første er i behandling, så gør vi ikke så meget ud af det, fordi så har de jo noget frem til at gøre noget ved det. Så der er vi jo mere over i, og jamen, der er det jo en proces, en rejse for den enkelte, som den enkelte skal gøre, og finde ud af, hvorfor er det, jeg drikker, hvorfor er det, jeg tager stoffer? Hvad er plusserne ved det? For hvis det er sådan et stort problem, og man bruger så mange penge på det, så meget tid på det, så kunne man bare holde op. Men man skal finde ud af med sig selv, hvad er det, der gør, at jeg gør det? Ja. Hvad er det, jeg bruger det til rent faktisk? Ja. Fordi det må jo være nogle plusser, siden jeg gør det. Ja. Og hvis man bare benægter, at der ikke er det, at det er skidt, så er det svært ikke at tage fat i at få ændret de ting i sit liv, som skal til for at stoppe med at drikke. Ja, for det er også nogle ting, jeg synes er vigtige, fordi det er jo et spørgsmål om de unge menneskers, skal vi sige, liv og deres fremtid, hvis ikke de får et forhold til, hvad det her det betyder. Ja, altså mange af dem, som er afhængige og alkoholafhængige og stofafhængige, som har mærket nogle hårde konsekvenser, står også over for et valg, formentlig aldrig at skal røre det igen. Nogle enkelte kan gøre det, når der går lang tid. Men de vil altid
hvis man spørger en alkoholiker eller en stofmisbruger, så vil de tit fortælle historien, ja, men jeg kan måske godt drikke en, men så drikker jeg to, og så lige pludselig drikker jeg bare igen. Ja. Lige den der stopklods, som andre mennesker måske har, eller som den ikke afhængige har, den fortæller de selv, at den mister det. Ja. For jeg har nemlig hørt folk, som har haft, skal vi sige, et problem, og som er stoppet, og så har de den holdning, de siger, aldrig mere, fordi hvis jeg tager en, så er de bange for, at det går løs igen. Det er jo en erfaring, de formentlig har haft, fordi de har prøvet det. Og det er også besværligt, specielt at leve i nogle kulturer eller nogle sammenhænge i vores samfund, hvor alkohol, hvor man siger, det skal ikke have, fordi det er meget det, man mødes ved. Ja. Og måske ikke så meget, som det har været, det kan man så sige, men det har da i hvert fald været det, og i nogle steder er det jo stadigvæk. Ja. Mødes over hækken med en øl, eller hvor det er. Fordi jeg har også læst en artikel, hvor en person har udtalt, jeg anede ikke, at jeg var alkoholiker. Ja, det var det. Ja. Hvordan kan man, er det der med, hvor mange man skal sige, hvor mange må man drikke, eller er det det, hun har ment med det? Nej, det er jo fordi, det sniger sig ind. Jeg snakkede for ikke så længe siden med en herre, han var lige rundt i 50 år, og havde godt arbejde, det havde han jo stadigvæk som distriktssælger og kørt rundt i Danmark. Og der var mange receptioner, der var mange arbejdsfrokoster, og der blev også nyt vin, og det også specielt tidligere, var det jo helt almindeligt, at så fik man vin til mig, det fik han stadigvæk. Og en dag opdagede han også med sin hjælp fra sin familie, at han havde et problem. Ja. Han valgte jo så at lægge det fra sig, og blev tørlagt, og besluttede sig for ikke at drikke mere. Han havde stadigvæk sit arbejde, og så siger han til ham, Bjarne, jeg opdagede noget, jeg aldrig har set før. Når vi mødes til de her receptioner, så opdager jeg faktisk, at de andre de tager et glas vin, og så stopper de. Jeg troede også, de drak igennem, når vi mødtes. Det var hans forklaring. Ja. Han havde ikke sådan set det. Han havde ikke været til stede i det rum, hvor han havde set, at folk måske nippede lidt til vin, eller tog en dansk vand. Men der drak man bare, og det gjorde han også. Og han drak til, der ikke var mere, og så gør han hjem. Ja. Eller videre på arbejde. Det er jo et eksempel på, hvordan det kan komme snigende. Ja, det må man sige. Hvorfor tror du, der er så meget tabu om netop alkohol og stoffer? Det taler man ikke så meget om. Hvorfor tror du, det er så? Jamen, der ligger jo en berettelse. Hvorfor kan jeg ikke styre det, når andre kan? Eller der må være noget galt med mig. Eller det er flovt, at jeg ikke kan styre det. Der er også et ønske om at kan styre sit liv og have styr på det. Og så opdager man ikke. Der er altså ting, man ikke bare styrer selv. Det må være den bedste forklaring, og den ligger vel også lidt i vores kultur, som er et moderne samfund, hvor man skal kunne håndtere rigtig, rigtig mange ting, og være perfekt i mange sammenhænge. Der er andre lande, hvor man ikke har den helt samme tabuisering. Jeg kan ikke sådan lige komme på det, men det bedste, jeg egentlig oplevede, det var på en tur til Island. Jeg skal ikke sige, at det helt er sådan, fordi det så meget kender jeg ikke til Island. Det var en ferietur, men der synes jeg, at jeg oplevede nogen sige, at jeg har da været i behandling som ung. Det var der, vi mødte hinanden. Altså på en helt anden åben måde, hvor de talte om alkoholmisbrug. De har så til gengæld en restriktiv alkoholpolitik på Island. Så der er også noget kulturbestemt i det. Jeg synes, jeg ser på stofområdet med de unge heller ikke så tabu på det, der var afhængigt. Jamen, jeg har festet, jeg har røget for meget, og puh, nu går den galt. Så det gør jeg noget ved i næste uge, og så i næste uge igen tager jeg min uddannelse. Nu går det ikke så let lige at slippe stofferne, men på den måde er mange af de unge ikke så tynget af det der dårlige samvittighed eller skam og skyld, som man var tidligere, som alkohol var, og som stofmisbrugerne var tidligere. Skal man tro det derhen af, at det ligesom er ved at løsne op, fordi når der nu er så mange, der har de der problemer, så ville det jo være rigtig godt for dem selv og for samfundet, at der blev gjort noget. Jeg synes, jeg ser tendenser for de unge. Ja. Knap så meget på alkohol endnu. Det er jo ældre mennesker, som har mere at miste nogle af dem. Men jeg synes, jeg ser nogle tendenser blandt de unge, at det var ikke så godt, og så er det da heller ikke værre, end det må jeg se, at man gjort noget ved. Og det er jo rigtig godt, fordi det er nemmere at gøre noget ved det, når det ikke er så tungt. Ja. Og lige her til sidst, det er jo sådan, at uge 40 er, hvad skal vi sige, der har man kampagne. Ja, kan du ikke sige lidt om på det? Lidt om det? Ja, nu har jeg ikke. Nu er det, vi gør det i samarbejde med Sundhedscenter, og det, som jeg nævnte før, har Sundhedscenter den forebyggende del også af alkoholkampagnen. Så der bliver nogle happenings, men jeg er ikke helt inde i, hvad det er, der foregår i Roskilde. Vi gør et samarbejde med dem.
Der er også et samarbejde med de praktiserende læger, som vi skal have møde med herinde kort tid, i anledning af alkoholkampagnen uge 40. Ja. Så man lige præcis hvilken aktiviteter, det ved jeg slet ikke endnu. Men overordnet siger man jo, at hvor mange genstande man maks må drikke. Ja. Det er jo et snit, man har valgt, og nu tror jeg, at man har nedjusteret den smule fra sidste anbefalinger, og det bygger jo på, jamen det bygger jo ikke kun på en afhængighed, det bygger også på alkohol, jo rent faktisk også har visse usunde virkninger, altså helbredsmæssige, uden at man nødvendigvis har en afhængighed. Så det er ikke sådan, at hvis man drikker et par stykker over gennemsnittet, er man afhængig. Sådan er det ikke. Nej. Altså de tal er ikke bygget på det, men mere på det der, hvor sundt er det at drikke. Men selvfølgelig ligger det også i det. Ja. Hvis du nu ser på det at hjælpe folk, har du så den fornemmelse, at det ligesom går bedre med at få folk til at forstå, at der er nogle problemer om det her, og man skal tage hånd om? Ja, jo og nej. Der er faktisk noget tvivl, fordi vi har de der flere hundrede behandlinger om året. Men ser man på WHO's tal, og nu nævnte du lidt i starten nogle store tal, så siger de, at 10% har en potentiel afhængighed, som manifesterer sig i forhold til, hvor lidt det er for adgang til alkoholen. 10% er meget, meget højt tal, og det kan godt være, at der er nogle af dem, som man i dansk vil kalde overforbrug, uden at være afhængig. Men skulle vi bare halvere de 10%, så er vi altså 10% af Roskilde, det er 8.500 mennesker. Vi bare halvere det, så er vi på 4.250 eller deromkring. Det er stadigvæk svimlende mange i forhold til, hvor mange der er hos os. Skulle bare halvere det en gang til, så er vi stadigvæk langt over den behandlingskapacitet, man har i Danmark. Skulle vi halvere det en gang til, så er vi også over behandlingskapaciteten. Så selvom WHO's skønsmæssige, og den bare på den vestlige verden, er høj, selv hvis vi halverer den en par gange, så er der jo tilsyneladende mange, der har gevaldige alkoholproblemer, der ikke er i behandling. Så det vil altså sige, at det vores budskab med det her kan jo så blandt andet være, at alle folk, der har et alkoholproblem, pårørende og børn osv., de har alle sammen mulighed for at søge hjælp via jeres. Og det er gratis. Ja, og det er gratis. Ja, og de kan bare ringe. Ja. Man kan så sige, at der er også nogen, der holder op med venner og families hjælp og egen hjælp. Det er ikke alle, der nødvendigvis skal opsøge et behandlingscenter. Og der er også nogen, der lykkes det for. Der er også anonyme grupper, man kan vende sig til. Og for alkohol er det AA, der har møde i et par gange om ugen. Og NA for stofmisbrugeren, der også har møde et par gange om ugen. Ja. Nu nævnte du lige det der AA. Ja. Hvad er deres metode til hjælp af folk? AA bygger på en behandlingsfilosofi, der stammer nogle år tilbage i tiden, og fra Minnesota-kur og trinarbejde, og som har en grundforudsætning, at man skal være alkoholfri, og man skal bibeholde den alkoholfrihed ved at mødes i nogle grupper, hvor man har det som tema. Okay. Nu skal jeg ikke komme ind på hele behandlingskonceptet, det har også flyttet sig lidt over årene, samme gælder også for stofmisbrug, men grundlæggende er det jo stof- og alkoholfri grupper, der har det som støttende netværk til hinanden. Men man kan i hvert fald anbefale, at hvis man har et problem, at man henvender sig til jer og får lavet en plan, og så kan man opnå et mål, nemlig at blive. Og man kan også gå i de to andre grupper, og man kan bare møde op. Jeg tror, de har hjemmesider, der siger noget om, hvornår man kan komme i kontakt med sådan grupper. Og hvis ikke man vil i Roskilde, så er der grupper alle steder i Danmark, og man kan tage det hen, hvor man vil, hvis man nu synes, man ikke lige vil møde nogen, man måske kender her i byen. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville komme med de oplysninger, og fortsat held og lykke med arbejdet. Tak skal du have.